så i forgårs, så stod jeg min fod, og så skal jeg få det her forbindelse på. Så ja, jeg skulle over i lægen og gøre det, og ja. Det var meget øvelse, ja. Og jeg må først spille fodbold, når mine ben er helt helet, og jeg har sådan, jeg kan ondt i min fod, så Andreas, Victor, Andreas og Oscar eller dem, ja, hvis jeg ved om det her, så tror jeg heller ikke, at jeg måske kommer på mandag i skole, eller tirsdag, eller onsdag, okay? Okay, Victor, Andreas, ses.